Ja, goddag. I dag vil jeg fortælle lidt om Archos 5, som er en internettablet, som lige er kommet på markedet med Android brugerinterface. Og pakken er lige kommet ind af brevsprækken, var jeg lige ved at sige, med pakkeposten. Så det her, det er så lige en unboxing, så vi kan se, hvad der er for en sal. Der er tale om Archos, som er et fransk firma, som har lavet sådan en internettablet, hvor du kan gå på. Og der er nogle forskellige muligheder for at gå på internet, mail, og der er GPS indbygget, og den har video og media osv. Så det her, det er lige modtaget i dag. Jeg har taget 32 GB. Og de får så op til 500 GB med intern harddisk. Men det her, det er simpelthen de forskellige apps, som ligger der. Der er direkte adgang til Android App Store. Og den kører med HD Multimedia her. Den bedste opløsning, som man har set på en 5-tommer skærm. Så er der hurtigt internet og så videre. Der er noget GPS, og man kan så se tv og optage tv fra den, hvis man har en DVR-stand. Men jeg prøver at åbne æsken. Og her er selve enheden. Vi kan tage til sammenligning med en iPhone for eksempel. Der kan vi se iPhones skærm. Der er væsentligt mindre. Vi kan prøve at lægge dem oven på hinanden. Så den er lidt større, og der er lidt mere at gøre godt med. Og så er den cirka 10 mm i tykkelse. Og cirka 14 i bredden. Og 7,8 i dybden. Og der er et micro SD slot, og så er der to stik, når du skal sætte den i deres DVR stand. Der er et micro USB stik, og der er til headset. Der er volumenknap plus og minus. Og on off. Det er faktisk, hvad der er. Ja, super flot. Vi prøver at tænde. Prøv at se, hvad der sker. Og mens den booter op, så kan vi jo lige prøve at se, hvad der ellers er i æsken. Der er noget attention. Updates, der er noget maps, noget Bloom fotonavn, der er noget headset, der er en pusseklud, der er et almindeligt mikro og almindelig USB-stik, der er en adapter til DVR-standen, så er der noget MP3, voucher. Og det her, det er, man kan sætte tv på med et snap-on-beslag, og man kan få HDMI-stand. Man kan aktivere sin Belen GPS. Man har 7 dages gratis GPS. Og noget med landmarks i 3 dage. Spændende.
Så er der en manual. Og en quick start guide. På tysk og engelsk. Og det er sådan set, hvad der var. Og vi prøver lige at se. Her der er indbygget en stander, så man kan sætte den. Ja, det er spændende. Så det her, det var en unboxing. Der kommer en anmeldelse af den senere. Tak fordi I kiggede med.